Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjær os med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad i alverden skal vi bruge det til her og nu? Velkommen til Kunstkalenderen. Det maleri, vi har taget udgangspunkt i, hænger til daglig på Statens Museum for Kunst, og det giver os en mulighed for at nærstudere det alle sammen. Men her har det jo ikke altid hængt. Hvem købte det? Dagens spørgsmål, hvem købte det? Det kigger vi på. Et spørgsmål er, hvem købte det? Et andet er, vil hun sælge det? Og der er vi nødt til lige at kigge på Elisabeth og hendes kunstpraksis. For når Elisabeth rejste ud, så havde hun billeder med hjemmefra. Og de kunne ikke købes. Tanken var simpelthen at vise dem, og så kunne det være, at eventuelle kunder kunne have lyst til at ønske sig noget, der mindede om, og så skabte hun så det. Det vil sige, at når hun rejste rundt, så havde hun billederne med, og som oftest kunne de hænges op på en eller anden måde, men hun refererer her til på et tidspunkt, hvor hun er på besøg i Konstantinopel, i Tyrkiet, og hun er i et harem hos Nassili Hanum, og hun skal vise billeder. Der er ikke nogen muligheder for at hænge dem op. Hvad gør hun så? Hun har altid en løsning. Det var en udstilling af et ganske eget slags. 2 af 2 er ligesom oftest kønne slavinder, holdt hver de oprullede billeder. De små var i rammer. Jeg tror, at denne udstillingsmåde ville endnu i det af kunst overmættede Paris have vakt sensation. Der ville man muligvis have fundet de levende staffelier interessantere end billederne selv. Ja. Ved den her udstilling, så er det faktisk ret interessant at se, hvad er det, folk lægger mærke til. Ja, en af damerne prøvede at røre ved et malet guldsmykke, en anden ved silketøjet på prinsessen af Wales portræt. Så det var noget nyt, i hvert fald her i haremmet, at se malerier. Og hvad synes de bedst om? Ja, det skriver Elisabeth om i brogede rejsebilleder. Dernæst var det mine 3 blonde døtres billeder, der henrygte dem. Disse lyse, kønne børnehoveder og en lille Amagerpige i rød og hvid stads med smilende mund og lyseblå øjne gik fra hånd til hånd og fra mund til mund og blev kærtegnet og kysset. Det sidstnævnte billede blev haremmets yndling. Ligesom et, der forestillede en italiensk mor, som giver sit barn dige, og en dansk fisker, hvor til Holger Drachmann har siddet model, der gør en lille skovs hovedpige en kærlighedserklæring, var meget yndet af alle. Og lad os lige kigge på dem. Her har vi den lille Amagerpige, hvor det er Elisabeths datter Sofie, der har siddet model. Det var en favorit, og det var Holger Drachmann her også, der nogen vil jo så mene, at han var i træning med at give kærlighedserklæringer, men et meget fint billede. Det var altså noget, der var efterspurgt hos haremmet. Men nu var spørgsmålet, hvem har købt vores maleri i sin tid? Ja, det blev solgt i 83, altså efter Elisabeths død, og det kan vi se i den her fortegnelse efter boet, efter afdøde fru professorinde. Manden var jo professor ved Kunstakademiet. Elisabeth Jerichau Baumann. Og der er en oversigt over de malerier, og her kan vi se, hvad de er blevet solgt for. Og vores maleri blev solgt for 2100 kroner. Fælder kvinde ved Nilen, Gizeh 79. Det var så 78. Men her kan vi se, hvem der har købt det. Det har frøken Sur. Og Ida Sur var en af de rigeste kvinder herhjemme, havde et palæ i Gammeltorv. Det her fotografi er fra palæet, hvor vi kan ane hendes interesse for kunsten. Og hun havde også herregården Petersgård nede på Sydsjælland, og ofte om sommeren var hun i Skagen og var gode bekendte med både Michael og Anna Anker. Hun var meget generøs. Hun donerer en del af sin grund nede ved Peters Værft til alderdomshjemmet, altså plejehjemmet nede ved Langebæk, og gav også penge til både sygepleje og børneasyl. Vores værk kom til at hænge i gæsteværelset på Petersgård over himmelsengen, og der hang det jo rigtig fint. Hun var en stærk, markant og generøs kvinde og fik ofte besøg,
Nede på Peterskov fik hun blandt andet besøg af Christian 10., som ville tænde en cigaret, og så siger hun, her ryger man ikke, før man bliver budt. Hun havde altså maleriet til en start og gå videre i familiens eje, og senere hen blev det så købt af Birgit Poulpier, uddannet skuespiller. Hun var meget anerkendt. Hun spillede blandt andet Esther i Inden for murene på Det Kongelige Teater. Senere hen får hun faktisk en karriere i USA. Hun spillede blandt andet med i filmen Rhapsody sammen med Elizabeth Taylor. Hun havde en mindre rolle, og hendes kunstnernavn der var Birgit Nielsen. Hun var skuespiller og senere hen kendt som forfatter. Hun havde også været omkring Nilen sammen med sin mand Knud, der var civilingeniør dernede på et tidspunkt. Og i de senere år, der skriver hun bøger om netop Elisabeth Gjerkau Baumann, blandt andet Lisinka fra 1996 og Kunst, kamp og kærlighed i 2014, samme år som hun dør. Så hun har haft et meget nært forhold til maleriet til Elisabeth Gjerkau Baumann og hendes historie. Og nu hænger det så på Statens Museum for Kunst, hvor andre kan nyde godt af det. Så på spørgsmålet om, hvem købte det? Ja, det var et par meget stærke og markante kvinder. Det her er jo bare en lille detalje omkring maleriet, men der er jo altid noget. Der er aldrig ingenting.